terrassen op, ligesom Thomas Bugge gjorde, da han målte Danmarkskort op. Hvordan det? Jo, nu skal du høre. I 1761 startede man projektet med at tegne Danmark op. Man brugte nogle måleborde, men de var dårlige, da de ikke regnede præcist. Men i 1762 blev Thomas Bugge sat på Landmærkskommissionen for at rette fejlene op, som målebordene havde gjort. Dertil brugte han sinusreaktionerne, som han havde lært, da han var barn. Okay, folkens. I dag så skal vi lære om sinusrelationerne. Og de forrige gange har vi jo haft om blandt andet sinus, cosinus og tangens. Men nu skal vi altså lære beviset for sinusrelationerne. Sinusrelationerne lyder, at sinus til vinkel A er det divideret med siden A er det samme som sinus til B divideret med siden B, og til sidst siden sinus C divideret i siden C. Sinusrelationerne kan vi bruge til at måle alle sider i en vilkårlig trekant, så længe vi kender to vinkler og en side, eller to sider og en vinkel. Hvis vi starter med en vilkårlig trekant og tegner højden her, højden skal være vinkelret på vores grundlinje, og så kan vi lige navngive den her trekants vinkler. A, B og C. Og også deres sider. Så kan højden i den retvinklede trekant beskrives som, fordi vi ved, at sinus til en vinkel, som vi også har haft om, er det samme som den modstående katete divideret med hypotenusen. Okay, så nu går vi ind og kigger på den ene retvinklede trekant. Så vi kan finde højden i vores ene retvinklede trekant ved at se på sinus til vinkel A. Så vi skriver sinus til vinkel A er lige med højden, som er vores modstående katete, divideret i hypotenusen. Så skal vi lige isolere højden, og det gør vi bare ved at gange med C, så højden kommer til at se sådan her ud, sinus A gange C. Men vi kan også beskrive højden ved at se på den anden retvinklede trekant. Og det kan vi gøre ved at sige sinus til vinkel C er lige med højden, som stadigvæk er vores modstående katete, divideret i A, som nu er vores hypotenuse. Og så isolerer vi højden ved at gange med A, så der kommer til at stå sinus til vinkel C gange A er lige med højden. Nu kan I så se, at der er to måder at beskrive højden i vores retvinklede trekant på. Så det, der må gælde, er, at sinus til A gange C er lige med sinus til C gange A. Og for at vi skal hoppe fra det her tilbage til det vi egentlig skal bevise, så kan vi bare starte med at dividere med A. Ja. Og vi springer lige herhen. Og til sidst, så kommer den egentlig til at se sådan her ud. Sinus til vinkel A divideret med A er lige med sinus til vinkel C divideret i C. Og det er egentlig bare fordi, at her, så har vi jo det her, og så dividerer vi bare med C herover. Og nu kan vi godt se, at vi er kommet til vores ende, som egentlig ser ud som det, vi skulle bevise, at sinus A divideret med siden A er lige med sinus C divideret med C. Det kan man se, hvis man tager den her og den her. Og det alt er lige med hinanden, ja, men så giver det mening. Vores eventyr, det startede med brugen af målebord. Ordet målebord giver lidt sig selv. Det er et bord, som skal måle ting for os. Pointen med målebord, det var nemlig, at vi nemlig tog et stykke A3-papir
og så plotter vi så det, vi har målt ind i A3-papiret i formindsket målestok. Vi inddelte landet, som vi skulle måle, i parallelle linjer, og herefter ved hjælp af vores målbord, og herefter så de positioner, vi havde, det målte vi så, og så gik vi hen til de positioner, og så målte vi så videre. På den måde, så fik vi et land, eller nogle målinger, som var klare for os. Men der var dog et problem, da papiret, som vi brugte, A3-papiret, da vi strammede det op på bordpladen. Det gjorde så, at når vi tog A3-papiret af bordpladen, så skrumpede de ind. Og det havde stor betydning på vores målinger. Derefter, så var vi lidt krise, men jeg kom jo på nogle gode tanker. Triangulering. Ved hjælp af triangulering, så kan vi sætte vores målebord sammen. Jeg lavede en basislinje over fra en by til en anden by, og den basislinje blev 9.115 km. Herefter, så kunne jeg så inddele nogle trekanter i vores land, f.eks. Sjælland her. Der kan vi se en masse trekanter her. Og der brugte jeg så sinusrelationerne. Jeg målte lidt længden på en trekant, og her så brugte jeg så sinusrelationerne til at finde ud af, hvilken vinkel og hvad side de var. Og det var sådan, han målte hele Danmark op. Cool. Og det er sådan, du har målt terrassen op? Ja, vil du prøve? Ja. Har du fået målt op? Ja, nu skal du se. Jeg har lavet en skitse over terrassen, så har jeg så delt dem ind i trekanter. Og så har jeg så målt alle vinkler og kun én side. Nu skal du se, hvordan jeg så får resten af siderne. Jeg starter med at tage den trekant, hvor jeg har alle vinkler og bare én side. Så vil jeg vise dig, hvordan jeg så fandt resten af siderne. Så har vi trekanten her. Den kalder vi lige A og F og G. Så hvis vi så, at F den er 90 grader her, så målte jeg, at A den var 42 grader, og G den var 48 grader. Så havde vi så fra siden G, lille G, den var så 5 meter. Og så kunne jeg så bruge sinusrelationen til at finde resten af siderne. Så vi kan sige sin 42 over A er lige med sin 90 over F er lige med sin 48 over, så har vi så vores 5 her. Så kan vi jo så regne det ud ved at, hvis nu vi regner F ud først, så tager vi bare de her to og så ganger vi over kors. Så F er lige med sin 90 gange 5 divideret med sin 48. F er så lige med 6,73 meter. Så kan vi så gøre det samme for at finde A herovre. Ved at så sige A er lige med sin 42 gange 5 er divideret med sin 48. Og så A er lige med 4,5 meter. Så har vi så alle vores sider også, og så kan vi så bruge det til at regne de resterende trekanter og finde hele terrassens mål. Og så har jeg så tegnet et kort, som du kan se med alle de mål, jeg så har fået ud i målstoksforhold 1 til 100.